Ja, goddag og velkommen her til ANTV. Jeg har fået en præst, en hospitalspræst i studiet. En, der hedder Carsten Klemmensen. Og du er præst ude på Skejby, blandt andet. Hvorfor er det godt? Jamen, det er godt, fordi jeg er glad for at være hospitalspræst. Jeg har været sognepræst i mange år i en sognekirke, eller en kirke, ikke? Og så for 5 år siden, der skiftede jeg og blev præst i psykiatrien i Aarhus. Og det første lille års tid var nede i gamle hospital i Risskov. Og så flyttede jeg så med til Skejby, dengang psykiatrien flyttede derop. Så jeg er præst nu i psykiatrien, og så har jeg også en del af min præstearbejde som præst ude i Skæring Kirke. Men nu er det hospitalsdelen. Vi snakker om det. Og da jeg søgte den stilling som hospitalspræst, så gjorde jeg det, fordi jeg opdagede, eller sådan, at det at tale med mennesker, synes jeg, at var vigtigt, og at det ville jeg gerne have fyldt mere i mit arbejde som præst. Ja, at det var jeg egentlig glad for. Og der var jeg jo præst før. Det var i Hasle, ude i Aarhus Vest. Og der sådan, i løbet af årene kom jeg i kontakt med en del mennesker, for hvem psykiatrien var en del af deres liv. Og det blev sådan både udfordret af og... Hvordan blev du udfordret af det? Hvorfor blev du udfordret af det? Det gjorde jeg, fordi det er svært, og der er ikke nogen enkle svar. Vil man gerne det? Er det var til at gå til, eller hvad? Vil man det tror jeg ligger sådan dybt i os. Det gør det i hvert fald mig også. Altså et eller andet sådan, at man gerne vil, at der er noget sådan enkelt, der kan hjælpe, eller man har gode, hurtige svar. Men der oplever jeg jo, at det har jeg i hvert fald ikke nødvendigvis, men at det er noget andet, der også, eller det er noget andet, der måske er vigtigere, ikke også? Og så tænkte du, giv mig noget mere af det. Nej, ja, det ved jeg ikke, men jeg tænkte, det var i hvert fald, jeg var afsted sådan i mit præsteliv, hvor jeg tænkte, at det ville være, at jeg ville også have gavn af at blive udfordret på en anden måde, end jeg var blevet før. Ja, det tror jeg, ja, at jeg vil sige. Og at jeg jo også sådan, synes jeg, tænkte, eller, og det håber jeg jo stadigvæk, at kristendommen og evangeliet har noget at sige ind i et liv, som er svært. Ja. Uden at det er et eller andet enkelt og simpelt svar. Men at det er i mødet med det, også er noget, der kan give livsmod eller håb. Hvor kristen skal man være for, at man kan få sjælesorg eller hjælp af dig? Altså, der er ingen betingelser for at tale med præsten. Du har ikke sådan en... Nej, det har ikke. Der er ingen betingelser overhovedet. Nej. Nej, der er ingen sådan trosmæssige betingelser. Der er ingen betingelser i forhold til, hvad man skal mene. Og man kan kontakte mig, hvad enten man sådan tænker om sig selv, at man sådan er kristen i et eller andet omfang, eller overhovedet ikke kristen. Der er også muslimske patienter, der taler med mig. Så det er ikke noget. Så det er slet ikke noget. Så muslimerne ringer også efter dig? Ja. Ja. Hvad snakker du så med dem om? Jamen, jeg tror, at der er nogle muslimske patienter, som gerne vil tale med et menneske, som også har et troende menneske i hvert fald. Ja, et religiøst livssyn, ikke? Altså, så kan vi jo tale om Gud. Ja. Mm-hmm. Ja. Eller det at have en tro, hvad det kan betyde. Ja. Men det er ikke også noget med, at mange religioner der har det samme udgangspunkt eller den samme. Jo, det er rigtigt. Der er mange ting, der ligner. Altså sådan set, hvad er det, der ligner? Jamen det er forestillingen om Gud, altså eller forestillingen om at der er en der beder til, håbet om at der er en der passer på mig, eller håbet om at der også er plads til mig. Altså, der er jo sådan, det tror jeg ligger hos rigtig mange mennesker, en forestilling om, at der er noget, der måske er højere eller større end os. Så kan vi kalde det Gud eller noget andet, ikke? Men det tror jeg ligger
hos mange af os. Og, så uanset hvad man tror på, så er det en, så er det en god tro at have. Ja, det kan man bruge så. Ja, det vil jeg, det er i hvert fald mit, altså, det er i hvert fald, altså det er i hvert fald mit udgangspunkt, at det er. Ja. Altså ja. Det, ja, og jeg er ikke, ja, altså, det er ikke min opgave at skulle hverken korrekse eller kritisere andre menneskers tro. Altså, det vil jeg ikke, eller det skal jeg heller ikke. Hvad forstår du så som din primære, når du besøger folk? Er det, at du lytter til dem, eller hvad forstår du? Ja, det er, du, jeg lytter til dem. Ja. Det er, jeg lytter til dem. Og at mennesker, jeg taler med, sige, må vende det med mig, som de gerne vil. Eller de bestemmer jo, hvad dagsordenen er, eller temaerne er, eller hvad de gerne vil tale med mig om. Altså, i den forstand er jeg jo klar på hvad som helst, kan man sige, ikke? Ja. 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 Tror du, der er nogle ting, som patienterne vender med dig, som de måske ikke vender med det professionelle personale? Ja, det tror jeg, det er. Jeg tror i hvert fald, altså, man siger, spørgsmålet, altså om, ja, det er som tro, ikke også? For nogen der er der også sådan spørgsmål omkring måske livets mening, sådan de der måske de der eksistensspørgsmål om retfærdighed, uretfærdighed, som jeg tror at de vender med. Ja, jeg skal ikke sige at de ikke gør det med andre, men hvor jeg tror at præsten har en vigtig altså en vigtig funktion i forhold til de spørgsmål. Altså i alt det, hvad skal man sige, sådan diagnostiske og behandling og alt det der, ikke også? Det ved jeg jo ingenting om. Nej. Nej, og det skal jeg heller ikke vel. Men der er sådan nogle andre ting, som jeg tror mennesker eller patienter bruger meget til, ikke? Ja, altså hvor vi netop kan tale om f.eks. tro eller mening eller skyld eller retfærdighed, uretfærdighed, altså uden overhovedet at forholde os til sådan det, altså sygdom, ikke sygdom. Mm. Altså, og det er måske også pointen, altså jeg, altså det er ikke, jeg tænker ikke, at det er patienter, jeg taler med. Jeg taler med mennesker. Du taler med mennesker, ja. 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 Er der forskel på, er det de samme ting, der rumler rundt, uanset om man er i psykiatrien eller somatikken, eller er der forskel i de temaer, som rumler rundt i livet for en? Ja, altså, der er jo nogle ting, som jeg tænker er, sådan er parallelle, ikke også? Altså, eller måske sådan er altså nogle spørgsmål, mennesker tumler med, enten man er indlagt i psykiatrien eller over i det somatiske. Altså, mening med livet, eller? Mening med livet, for eksempel, ja, ikke ja. Også? Eller hvorfor? Har du fundet, ud af det endnu? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Eller, det troede jeg ikke, en præst må sige. Det ved jeg virkelig ikke. Eller spørgsmål om, altså, hvorfor mig, for eksempel, ikke også? Altså, hvorfor skal jeg bære rundt på det her, eller hvorfor skal jeg ramme sig det? Det er jo et spørgsmål, som mennesker må tumle med, hvad enten man er ramt af en psykisk sygdom, eller af kræft, eller noget andet. Ikke? Er den lige tung begge steder, eller er den tungere at bære i et andet? Jeg vil sige, at den er tungest i psykiatrien. Den tungeste i psykiatrien? Ja. Selvom man er ramt af dødelig kræft, eller et eller andet, så? Ja. Ja. Det vil jeg faktisk sige. Det er også vildt at sige sådan noget. Altså, hvad er tungest, det ved jeg ikke. Men i hvert fald... Men du mener det jo, fordi hvorfor? Ja, men det er fordi, at i psykiatrien for mange, der er det et vilkår. Og... Ja, der er det et vilkår, som man må slås med. Altid? Altid. Og det gør det for, jeg siger ikke alle vel, men for en del tungt at være i og bære. Men det livsvilkår må du vel også leve med, hvis du har en eller anden terminal kræftsygdom eller noget andet? Ja, det er klart. Hvorfor er det så tungere alligevel? Jamen, når jeg siger tungere, så er det altså i betydningen af, Men jeg tror, det er også fordi, det er tættere på lidelsen af en tættere del af sygdommen, når man har det psykisk svært, end når man har det fysisk svært. Hvordan ikke? Jo, og det der også er i psykiatrien, ikke også, det er, at det er sværere, måske er det sværere for patienten selv, og det er sværere for omgivelserne
at skille person og sygdom. Det er du ikke, hvis du har kræft. Altså, der er kræft er noget, jeg får. Det er ikke noget, der er mig. Det er ikke noget, der på en eller anden måde gør noget ved min personlighed, vel? Men i psykiatrien, der kan det være svært, jeg tænker også som patient, at navigere i det. Og derfor så kan det blive meget tungt og meget svært. Ja, for der er jo selve personligheden, der angreb, kan man sige. Ja. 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 Og det jeg siger ikke, altså... Og det er klart, altså at være indlagt over på kræftafdelingen med terminal, ikke også? Altså det er jo frygteligt, ikke også? Og uendeligt tungt. Men der har man stadigvæk håbet om, at det bliver bedre, eller man kan leve lidt længere, eller man kan et eller andet. Hvor hvis man har det psykisk svært, så er der nogle folk, som er ved det modsatte, eller vil dø hele tiden, ikke? Jo. Altså, netop, ikke også? Og det er jo også et tema, som ofte er i psykiatrien. Altså, det er jo ønsket om at dø. Og det er jo netop, fordi det er så tungt at bære. Eller det kan være så udsigtsløst. Hvad siger du så, når du snakker om døden i somatikken i forhold til psykiatrien? Hvad er de forskellige samtaler præget om? For det kan ikke være det samme, I taler om så. Nej, det kan det ikke. Altså, i somatikken... Altså, skal man sige, på den del af hospitalet gør man jo også alt for at redde mennesker. Og... Det gør det jo også i psykiatrien. Ja, det gør det, ja, men, det gør det også der. Ja, men det gør det, men også over det somatiske, der er jo mennesker, der hver dag dør af den ene eller anden årsag, fordi man har nået en grænse for, hvad man kan sådan medicinsk. Ikke også? Altså, det er jo ofte ældre mennesker, faktisk. Ikke også? Og der bliver samtalerne jo, der bliver samtalerne om døden, eller de kan være det, eller må gerne være en samtale om at forsone sig med, at det er det, der sker. Ikke? Altså som et vilkår. En samtale om, hvordan give slip på et liv, man har været meget glad for. Hvordan give slip på de mennesker, som er tæt på en, og som man elsker, ikke? Der skal du vende 180 grader, når du kommer om til psykiatrien. Ja. Nu må du absolut ikke sige derovre. Nej, gå ud og hæng det ud i skoven, nej, eller sådan noget. Det går jo ikke rigtigt. Nej, netop ikke også. Men det er også det, der er den store forskel. Altså, over i somatikken, er der ingen, eller... Ja, meget, altså, nej. Der ønsker man ikke at dø. Men der dør mennesker. I psykiatrien er der jo hele tiden, eller konstant indlagt, eller kan man sige, mennesker indlagt, som har et ønske om at dø, og ikke skal dø. Min erfaring med dødsøjeblik er også det, at man kan faktisk være heldig, hvis folk bliver så syge, så de gerne vil give slip i somatikken. Ja, og det er der jo, det er der faktisk både en nåde og en barmhjertighed i, at mennesker... En nåde? Ja, at man kommer derhen, eller man er landet, eller ja, hvor oplevelsen er, at nu er det at sige farvel til livet faktisk barmhjertigt. Folk er jo nogle gange kulturkristne, eller hvad det er. Hvad skal du sige til dem? For at bevare håbet om livet, eller det gode liv i vente. Ja, altså det synes jeg er helt afhængigt af, hvilket menneske jeg sidder overfor. Ja. Og hvad det menneske har af, ja, dels af relationer, men jo også af, hvilket håb det menneske har til livet, ikke også? Og hvordan det menneske er, ikke også? Altså mit sådan... Altså som kristen, så har jeg jo det... Altså det syn på livet, at livet er en gave. Og det vi får givet,
skal vi tage imod og prøve på at forvalte så godt vi overhovedet kan. Og derfor så skal vi ikke tage det selv, det vil sige tage livet af os selv. Men. Altså det er jo sådan etisk. Men hvis sinden er for mørke, så tror man jo ikke på, at der er noget godt i det. Det er netop det, ikke også, fordi det kan jeg jo så, det kan jeg jo godt sidde og sige, ikke også. Ja, du har det jo godt. Ja, jeg har det godt, og det er problemet også, det er også meget let for mig at sige det, ikke også. Men jeg tror og håber, at hvis et menneske kan være sammen med et andet menneske, der hvor livet er mørkt og udsigtsløst, så er der et håb, og måske endda et lille bitte lys i, at der er en, der er der. Ikke fordi den, der så er der, kan sige noget, der ændrer noget som helst, dybest set, men i kraft af at være der, er der et håb. Nej. Og jeg tænker også nogle gange i forhold til psykiatrien, at ensomheden i det, der går ondt, måske nogle gange kan være det værste. Men burde man ikke få hjælp til det for personalet, eller hvad? Jo, det gør man ikke også det, tror du? Det tror jeg. Det er min fornemmelse. Det håber jeg. Men det kommer an på, hvor åben man tør være. Ja, det er også det, ikke også. Og der tænker jeg jo som præst, at der er, altså, der, måske er det min vigtigste opgave, at være en, som er med til at bryde ensomheden. Det er også fordi, på en side er du personal, og på en side, så er du noget helt andet jo. Eller hvad vil du kalde det? Ja, altså personale, jeg er jo ikke ansat af hospitalet. Altså jeg læser jo ikke journaler. Jeg skriver ikke journaler. Jeg har tavshedspligt. Og jeg spørger jo heller ikke, skal man sige, jeg spørger. Så uanset hvad de siger til dig, så går du ikke videre til nogen andre om det? Nej, det gør jeg ikke, med mindre. Med mindre de siger, nu vil jeg tage livet af mig. Ja, så vil jeg sige, at det du siger til mig nu, er så alvorligt, at det vil jeg jo nødt til at gå videre med. Men jeg vil altid sige det til det menneske, altså jeg vil aldrig gøre det nu bag om ryggen. Nej. Men ellers så har jeg jo tavshedspligt, ikke også? Og jeg er heller ikke, altså... Og jeg interesserer mig jo heller ikke, jeg ved jo heller ikke, hvilke diagnoser mennesker har. Det spørger jeg jo ikke om. Altså, de må jo gerne fortælle mig det, ikke også? Men det, jeg tænker ikke, det er jo ikke vigtigt i forhold... Forsøger du så at spørge ind til den raske del i personen, eller hvad forsøger du nu ind til så? Jamen, jeg lytter til det menneske, og hvad det menneske gerne vil tale med mig om. Men nogle gange, hvis folk er for eksempel meget forstyrret eller psykotiske, så kan man jo være udsat for, at folk gør det, man siger, at man sådan snakker sort, eller de snakker sådan nærmest psykode. Ja, men det er rigtigt. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Og jeg har, altså jeg tænker, det er jo nogle gange min opgave i forhold til mennesker, som for eksempel, hvad skal man sige, som har stærke vrangforestillinger, eller er psykotiske, ikke også? Jeg tænker nogle gange, jamen, så er det min opgave egentlig, at være der og lytte til det. Altså det er jo også en form for kommunikation. Det kan godt ske, den er mærkelig, eller stritter, eller ikke hænger sammen. Men jeg tror, at hvert menneske... Forsøger også at forstå det. Ja, på en eller anden måde. Ikke også. Og at hvert menneske gerne vil lyttes til, eller rummes der, hvor man nogle gange er. Kommer Jesus nogensinde frem af skuffen? Eller gør han det kun, hvis det er strengt nødvendigt? Eller hvornår kommer han frem? Eller det religiøse? Hvordan kommer det ind i udtryk i det, du laver? Ja, det kommer jeg frem, når der er mennesker, som spørger til det eller efterspørger det. Og jeg kan også og for mig det handler det også om at have en fingerspids fornemmelse i forhold til det, fordi altså jeg vil jo ikke sådan proppe Jesus ned i halsen på folk vel. Men ofte så bliver jeg jo spurgt til det. Der er mange, der gerne vil have. Hvad bliver du spurgt til? Der er mange, der vil have, at vi beder en bøn. Ja. Ja. Eller lys og velsignelsen.
Det bliver tit spurgt om. Det er jo den der, hvis man går i kirke, også, så står præsten med hænderne op over hovedet og siger, Herren vil sige, at der er bevaret dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig, hvad der er noget i, og Herren lyser sit åsyn mod dig. Ja. Det er velsignelsen. Og det er jo nogle utrolig kraftfulde ord, og når du har spurgt om det, eller ja, så lægger jeg min hånd på det menneskes hoved og lyser velsignelsen og siger de ord. Ikke? Og det er jo ligesom, og jeg tænker jo, at det er. Og når du så gør det, så håber du, nu håber jeg, at det bliver bedre for det gode menneske, eller hvad tænker du? Ja, eller jeg håber, at det menneske må, i hvert fald om ikke andet, så lige der, må opleve at være rummet af noget, af en kraft eller en magt, som vil det godt, som passer på, som er der, også i det, som er helt uendeligt svært. Ja. Godt. Jeg måske lige sige, at jeg har et lille spørgsmål her. Kan man sige, hvem der er mest fortvivlet? Er det dem, der har de fysiske eller de psykiske? Eller er de lige fortvivlet, eller hvad? Det er bare forskelligt. Det kan man ikke måle. Det kan man ikke måle på. Jeg tror, man kan nok nærmere sige, at det kommer udtryk på nogle forskellige måder, ikke også? Eller på forskellig vis. Altså fortvivlelsen, ikke også? Hvordan kommer den så udtryk forskelligt? Ja, fortvivlelse. Hvis man ligesom skulle oversætte, hvad er fortvivlelse? Jeg tror, fortvivlelse, det er håbløshed. Det er at være landet i en situation i ens liv, hvor man har mistet håbet. Ikke? Eller man kan også sige, en anden måde at sige det på, fortvivlelse, det er sådan en form for desperation. Og det er også en meget smertefuld tilstand. Indvendigt, sjældent, ikke? Men jeg tænker, håbløshed, ja, og det kommer jo til udtryk forskelligt, alt efter, hvad det er i livet, du tumler med, eller må slås med, ikke? Altså håbløshed. Ja. Men tror du så, at man skulle tro, at den, der var simpelthen rigtig, rigtig fysisk syg, havde mere objektiv grund til at være bekymret, end den, der var ramt af en voldsom psykose, men den, der har voldsom psykotisk, vil måske i virkeligheden være endnu mere fortvivlet, end den, der er meget syg. For den, der er meget fysisk syg, vil jo stadigvæk have et drøm om, at livet vender tilbage. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg også. Og hvis du... Jeg tænker nogle gange, når mennesker kan være meget psykotiske. Så jeg synes i hvert fald, jeg nogle gange har oplevet, at det er en meget, meget smertefuld tilstand. At der er et eller andet sted, at der er en dyb, dyb angst i det, som er frygtelig. Jeg har faktisk et lille sjovt spørgsmål. Det er, hvordan kan det være tit, at når man er psykotisk, så tror man, at man er Jomfru Maria, eller Jesus, eller Gud, eller det sådan noget. En af de der store personer. Ja. Det er ikke en af de mindre personer i skuespillet. Det er tit en af de store. Hvor kommer det fra? Det er da egentlig mærkeligt. Ja, jeg tænker, det er fuldstændig rigtigt. Men jeg tænker, har det ikke noget at gøre med kan sige, vores kultur? At i vores kultur, der er Jesus, eller Jomfru Maria, eller hvad det nu er. Direktør for det hele. Det er sådan nogen, vi skal være. Ja, sådan nogen, vi vil have. Det er sådan nogen, vi på den måde lander i, hvis man er psykotisk. Ikke? Altså det ligger i vores kultur, at det er dem. Ikke? Det tror jeg, det er jo betinget af det, tror jeg. Men hvad gør du så, hvis du møder nogen, som så lige pludselig er Jomfru Maria, eller Jesus, eller Helligånden, eller Gud, eller tror, at de kan sende tanker og påvirke verdenssituationen, eller sådan noget? Hvad gør du så som fornuftens stemme? Jamen, så vil jeg hvis de gerne vil fortælle om det til mig, ja, så vil jeg gerne lytte til det. Og det, tænker jeg, er jo i udgangspunktet, eller umiddelbart, min allervigtigste opgave. At lytte til det. Og høre, hvad det er. Og så siger du ikke, nej, det passer ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Du lytter til det. Jeg lytter til det. Og der er jo også i det der, kan man sige, jeg har også altså mange gange mødt mennesker, som for hvem de der erfaringer også var meget... På en eller anden måde sådan meget
altså på den måde sådan, har rørt mig, altså mennesker, som sådan kan tale om, hvor bløde engle er, for eksempel. Hvor bløde engle er? Ja, det synes jeg, der, det synes jeg, der er fantastisk. Det vil du da gerne opleve, ja. Ja, det vil jeg gerne høre på, ikke også? Altså, ja. Så og det, og det er jo det ene, ikke også? Og så er det jo sådan, at det er også mennesker, som jo lander et sted, hvor det, man er fyldt af, er meget, kan man sige, er frygteligt, ikke også? Skræmmende, ikke også? Ja. Altså, det tænker jeg også, det kan jeg også prøve at være, det vil jeg også gerne prøve at være i, hvis de inviterer mig ind, ikke også? Og så kan jeg jo sådan, hvis det nu er muligt, ikke også? Så kan jeg også sådan prøve måske kærligt at korrigere. Så hvis man tror, at djævlen er efter en, eller noget ondt, der er noget ondt efter en? Ja. Ja. Så vil du sige? Så vil jeg sige, at det kan godt ske, at djævlen er efter dig, eller efter os, ikke også? Men jeg tror på, at Gud passer på os. Også når djævlen er efter os. Du siger, at man kan få besøg af præsten, uanset om man er troende eller ej. Hvad spørger den ikke troende om i forhold til den troende, når du kommer på besøg? Det vil ofte kunne være sådan noget omkring meningen med livet. Ikke? Altså, hvor... Og så tror vedkommende, du har et svar, eller hvad? Eller nej, har et håb om det, eller hvad? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Nej. Altså, på den måde, kan man sige, der er patienter eller mennesker i psykiatrien, det er de alt for kloge til at bilde sig ind, at præsten har svar på. Altså, men jeg tror... Det kunne da være dejligt, hvis det var. Ja, men sådan fungerer det jo ikke. Altså, jeg tror, de fleste tænker, at svaret på det spørgsmål, det kan måske opstå i løbet af en samtale, eller man skal måske have hjælp til at finde det. Altså, jeg kan jo godt sige, hvis jeg har en idé om, hvad meningen med livet er, ikke? Nej, det kan jeg måske sige kærlighed. Kærlighed til andre mennesker og relationer og Guds kærlighed eller næste kærlighed, det er du skal sige det, hvis du tror på det. Det tror jeg på, men jeg tror ikke på... Du kan bare ikke sige det, eller hvad? Jo, det kan jeg godt. Jeg tror bare ikke på, at det ændrer noget for nogen. Jeg tror ikke, man kan sådan, hvad skal man sige... Kom med en opskrift. Nej, jeg tror ikke, man sådan kan, som præst kan gå rundt og levere mening med livet. Jeg tror, mening med livet... Men der er ikke nogen gange, der håber, at du kunne komme med sådan jo, en. En lille kuffert, ja. Men det, og det kan jeg også godt nogle gange måske sådan tænke, det vil jeg gerne kunne, og måske nogle gange, så tror jeg også, at jeg kan, ikke også? Men så opdager jeg jo lynhurtigt, det kan jeg ikke. Fordi meningen med livet, det vi lever for, skal være noget, der har en genklang i en selv. Ikke? Men så kan du måske forsøge at få den fortvivlede person til at huske på nogen, som de elsker og holder af, eller som de kunne komme til at elske og holde af. Ja, netop ikke også. Og det kan man jo sammen med et menneske, når man undersøger, jamen, hvad er det egentlig? Hvad er det egentlig, der er i dit liv, eller vores liv, der er værd at leve for? Ikke? Er der nogen? Eller noget? Hvad er det mest fortvivlede menneske, du nogensinde har mødt? Er du det gode, eller hvad? Jamen, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke sådan sige på den måde. Hvad er det mest fortvivlede menneske? Det kan jeg ikke sige. Jeg synes, jeg har mødt mange fortvivlede mennesker, som har været dybt fortvivlede. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er mere end andre. Det tror jeg ikke, jeg kan sige. Det kan jeg ikke sige. Mm. Nej, jeg tror, fortvivlelse også, det er heller ikke altid, vi kan se ind i hinandens hjerter, vel? Altså, et menneske kan jo være dybt, dybt fortvivlet. Uden vi kan se det. Altså, det er på den måde, vi er jo ikke gennemsigtige på den måde. Men. Så jamen, det var nemmere, hvis vi var. Ja, det var det ikke også, men det er vi ikke. Vi er jo på den måde, vi er jo en gåde, ikke også? Mm. Ja. Vi er gådefulde. Gådefulde, ja. Ja, i forhold til os selv og overfor hinanden, ikke? Altså, ja. Mm. Så. Godt. Nu vil jeg sige mange tak, fordi du kom. Så tak. Og jeg vil ønske dig gode besøg ude på til menneskene i psykiatrien. Tak skal du have. Selv tak. Og tak fordi I måtte komme. Selv tak, ja.